Det er blevet dansk sommer. Det betyder, at de sjove sets, de begynder at udkomme nu. Tops Finest, som er et af mine yndlingssæt. 2 autografer per boks, og det er en af grundene til, at jeg godt kan lide det her sæt. Er lige udkommet, er på lager. Vi skal prøve at åbne en, se om vi ikke kan åbne noget godt. Den kommer lige hernede foran, så I også kan se den. Som I kan se, 2 autografer per boks. Det betyder jo, at man er garanteret 2 gode kort. Så kan der være redemption kort i. Det betyder, at man skal ind på hjemmesiden. På Topps hjemmeside. Og redeem dem. Sådan, så kan man se det. 10 kort per pakke. 6 pakker per boks. Så det er jo til at forstå. Jeg tænker bare, at vi går direkte i gang. Ellers så smelter jeg i den her varme. Men nyt design på kassen. Så den ser lidt anderledes ud i år. Som man kan se. Det plejer at komme i sådan nogle masterboxes. I dag, der får du... Den her gang, der får du bare sådan en kasse. 6 pakker. Det er til at forstå. Vi hopper direkte ind i det. Og så skal vi selvfølgelig have nogle fede autografer. Det er jo derfor, vi åbner de her kasser. 1900 kroner for en kasse. 2 autografer. De er shiny. Vi starter med Kevin De Bruyne og Terran Farhan. Og Dembele, som ikke kunne gå videre i Champions League. Sesko. Og vi tager vores første insert. En priced footballer med Pedri. Så har vi det et lidt specielt insert, og det er de her comebacks, og det er jo det her, det er nok en fra den gamle garde. Manchester United 2-1 i Champions League finalen mod Bayern München. Ole Gunnar Solskjaer, der er kommet ind og banket nogle kasser ind og sikret. Vi sikrer os lige, at der ikke er noget her bagved. Det er der. Det ser ud til, at vi har en autograf. Den er jo så kommet til at afsløre måske. Nej, det var det ikke. Det var bare en insert. Vi kigger lige på vores finest comeback. Var det ikke 1999? Jo, det var det. Barcelona. Spanien. 2-1. Der var jeg 9 år gammel. Så tager vi en... Ja, man kan godt se dem. First class rookie. Insert. Og Fermin Lopez, der har scoret mål i går. Dani Olmo. Det er en tyk pakke, det her. Der er selvfølgelig også 10 kort per pakke. Det er lidt mere, end man er vant til. Sådan der. Marcus Thuram. Harry Kane, der ikke kommer til at vinde nogen pokaler i år. Så han er stadigvæk cursed. Vi tager en rookie til Celtic. En Bisek rookie til Inter. Nå. Moukoko. Kan vi så få nogle seje kort? Vinicius Junior. Vi tager vores første nummereret til 150. Duranville til Borussia Dortmund. Og hvad har vi? Vi har Top of the World med Martinelli bagved. Nu skal jeg lige sikre mig, før jeg sliver dem, at der ikke sker noget vildt. Okay. First class rookies til 150. Lidt høj nummerering. Men vi tager den. Top of the World, Martinelli. Arsenal, som nok desværre ikke kommer til at løbe med titlen. Men det bliver spændende i hvert fald. Nu skal jeg lige passe på, at jeg rammer min mikrofon. Sådan. Og så hopper vi videre. Men ja, som jeg sagde, 2 autografer per boks. Det er en af grundene til, at jeg godt kan lide dem her. Så har man 2 chancer for at ramme noget. Og så synes jeg egentlig også, designet og insert på dem er oftest af høj kvalitet. En masse shiny base kort.
en almindelig base Martinelli. Og så tager vi en Priced Footballers Thomas Müller. Og hvad har vi bagved? En Bailey Rice til Rangers. Nu er jeg jo Barcelona-fan. Det ser ud til, at vi har en autograf bagved. Hvordan gør vi det? Det gør vi lige sådan her. Og så vender vi dem om. Så fik jeg ikke afsløret, hvad det var. Thomas Müller, du skal lige flytte dig lidt. Nu skal vi til ramme en autograf. Barcola. Hvad har vi? Den skal vende om. Der var jeg næsten lige ved at afsløre. Celtic autograf. Det var ikke lige den, vi havde håbet på at ramme. Men vi fik en Gavi. First competition performance. Den kan vi godt lide. Og så var den første autograf. Det var Celtic. Vi vil jo gerne ramme de store hold. Vi vil jo gerne ramme Real Madrid. Basecard. Autograf. Combat Kits. I kommer altså lige ned, så vi kan få vores første autograf op med. Det er det, jeg tør næsten ikke at sige det. Han hedder Young. Og spiller i Celtic. Vi skal lige have slivet vores Priced Footballers Thomas Müller. Nå. Men det gode er jo så, at vi har en autograf tilbage, hvilket betyder, at vi har en chance mere for at få hits. Nå. Tchouaméni, Real Madrid, spanske mestre. Gündogan, han fik nok ikke helt den sæson, han havde regnet med, selvom han har spillet godt. Konate. Og Nunez til Liverpool. Doku. Så begynder vi på de sjove kort. Vi tager en Priced Footballers. Dybala. Ja. Hvad har vi bagved? En Sambo. Og vi har en rookie mere. Nico Paz til Real Madrid. Og en almindelig Dybala. Det var en Dybala-pakke. Du får lige en sleeve, og så rører du derover. Og så kom så. Nå. To pakker, en autograf. Vi skal ramme noget stort nu. Hvor vild. Spadori. Marco Reus. Nå. Phil Foden. Og hvad? Så. Ja. Priced football. Der er gang i farverne på den her. Med Jude Bellingham, som måske vinder Ballon d'Or. Og hvad har vi så bagved? En til 99. Kevin Kelsey til Shakhtar. Og så tager vi lige en Top of the World. Og så har vi base Mbappé og Sambo bagved. Jude Bellingham, som nok kommer til at lave problemer i Real Madrid i mange år. Eller problemer for andre hold i hvert fald. Så tog vi en insert til 99. Shakhtar. Det har været de små klubber, der har taget insertsene. Ja, lige bortset fra Pedri eller Gavi selvfølgelig. Han spiller ikke i en lille klub. Top of the World. Nå, sidste pakke. Og der er autograf i. Og vi skal have en banger af en autograf. Lewandowski. Tikan til Shakhtar. Kimmich til Bayern. Og Radkov til Salzburg. Så tager vi en Priced Footballer til Alexander Isak og Newcastle. Hvad har vi så? Julian Brandt. Og har vi så
vi har autograf bagved. Så skal vi lige trække spændingen lidt. Nå. Bendork. Der har vi ikke set meget til den her sæson. Vi vender forkert. Kom så med en banger autograf. Det er en banger af en autograf. Den her kasse, den kommer til at blive god. Fordi det her, det er nok en af de hotteste spillere, du kan åbne i de her kasser. Lamine Yamal. Det hotteste rookie i den her rookie-klasse, vil jeg godt nok sige. Så det base autograf, men Lamine Yamal, det kan vi lide. Han kommer til at lave problemer i mange år. Og vi har jo det her RC dernede, hvilket betyder, at det er hans rookie-sæson. Så hvis han går hen og bliver den nye Messi i Barcelona, hvilket han jo godt kunne, så bliver de her kort altså dyre. Jeg tror, en space-autograf går for lidt over 2.000 kroner. Så det betyder jo, at kassen er betalt hjem. Hvilket betyder, at det er en god kasse. Selvom den første autograf, vi skulle lige trække spændingen lidt, må man sige. Vi kan lige se på nogle af de andre inserts, vi åbnede, før vi slutter af. Og selvfølgelig tak til alle, der ser med. Husk at like og kommentere og skriv, hvem jeres yndlingsspillere er, så vi kan få gang i kommentarerne. Pedri. Så der kommer altså lidt Barcelona her. Det var en Barcelona-kasse, og jeg er jo Barcelona-fan, så det er vi glade for. Martinelli, Duanville, Nico Paz, Dybala, Thomas Müller og et af de bedste comebacks nogensinde, i hvert fald i en Champions League-finale. 2-1 til Manchester. Kevin Kelsey, og så kommer vi til de sjove kort. Insert med Gavi, som vi håber kommer tilbage næste år. Stærkt. Og de 2 autografer. Young fra Celtic. Ikke den bedste autograf, men så åbnede vi den her banger af en autograf. Lamine Yamal. Hvis I spørger mig, årets rookie og den stærkeste rookie i dette års klasse. Så helt klart et af de bedste kort, man kan åbne. Så kan man jo mene om hans autograf, hvad man vil. Men det er i hvert fald det er noget af det bedste, man kan åbne. Det er vi jo glade for. Jeg har jo lidt for vane at åbne nogle gode ting i de her videoer, vi laver. Men det var en tops finest. Vi kan lige tage kassen. Ude nu. Og hvis I spørger mig, så det her det er en af de bedste kasser, man kan købe. Den er lidt dyrere, men der er altså 2 autografer i, hvilket betyder, at du bare har dobbelt chance for hits, som når du rammer en Celtic-spiller, kan du bare trække det bedste kort bagefter. Lamine Yamal. Det var alt for den her video. Husk, som jeg sagde lige før, like og kommentere og følg os på YouTube. Så kommer der mange flere videoer og mange flere fede pulls, som den her Lamine Yamal autograf. Vi ses næste gang.